Hvad så, vloggen? Vi er strandet i Silkeborg, nede midt i ghettoen. Ja! Så det, der sker lige nu, det er, at vi er strandet i fucking Silkeborg. Det er, at vi er strandet i fucking Silkeborg. Det er, at vi er strandet i fucking Silkeborg. det var en der. En Coop. Og de havde ikke nogen Prime. Så det vi valgte at gøre, Det er en Coop 300. siden der ikke var Prime, det var vi valgte at spørge, om vi med. Prøv lige, de havde ingen pølsehorn i bake-offen, og så er de ikke Prime. Hvad fuck sker der? Og så, Ej, der er et fucking bord-bængesæt lige der. Hvad fuck sker der? så det der sker lige nu, som jeg får at høre i min øresnegle, det er, der var et sæt lige der, vi går og spiste på, i stedet for at sidde i et busstop. Nej, prøv lige, nu går vi ned til Circle K og ser, om de har pølsehorn. Nu går vi ned til Circle K og ser, om de har pølsehorn og Prime. Ja. Jeg opdater. Malte, jeg har lige Nu. fucking pølsehorn. Okay, prøv at se. Nu står vi her ved motorvejen i Silkeborg. Den er ret flot. Kig lige, hvad jeg kan med mine knæ. Jeg kan også. Og nu. Og hvis I ikke har opdaget det, så er vi stadigvæk strandet. Og der, når vi kommer ind i shoppen, så vender vi tilbage. Ja, lige godt. Det vi lige har fundet, det er en skraldespand i et helvedeshul. Den er i hvert fald et stort fedt hul. Og så var der den her pose, hvor der ligner noget, der ligner en raket. Der er den her lille pose, hvor der er sådan en her inde i, der ligner lidt en raket. Ja, Smurt. Fuck, vi blev scammet. Hvor fuck er vi? Der var en bunderøv på en cykel, der kom over og sagde, nice skateboard, og så troede Malte, han var en, der hed Julius. Ja, og så sagde han, at det Circle K, det var her. Men det er Hvor går vi hen? Men det er det ikke. Vi går sgu hen til Circle K. Men der er ikke nogen Circle K. Så vi ved ikke rigtig, hvad vi gør lige nu. Og der er ikke nogen Prime, og vi er faret vildt. Og det går ikke godt. Hvad så? Circle K! Vi har fundet Circle K på Google Maps. Hvad siger du? Ja, vi fandt det. Okay, må jeg sige det? Vi fandt lige Circle K på Google Maps. Okay, bare kom hen. Jeg havde lige en stær over. Vi Okay, fandt... vi fandt lige Circle K på Google Maps, så Det nu er tager vi på 5 vej minutter derhen. at gå hen til bilen for dem. Hvorfor fuck er de så fede? Ja, det tænker jeg også, mand. Kan ikke bare et eller andet? Det tager åbenbart 5 minutter for dem at gå hen til deres bil, fordi de er åbenbart så fede og tykke, at de skal fucking løftes af en kran. Som my way. Skal du hvor tror jeg, at vi skal gå hen? Jeg ved det ikke. Så Circle K er Ja, det er en cykel. lige herovre. Og så... Så du må gerne lige subscribe, hvis I synes, at vi skal blive fodret de næste 2 uger. Okay, vi har lige set en handicappet på hans mongol scooter køre midt ude på vejen. På en fucking kæmpe stor vej. Se lige, hvor stor vejen den er. Den er fucking stor. Og han kører bare midt ude på den og tager en fucking morfar midt ude på vejen på hans handicap-scooter, der bare kører i fuld fart. Og så er der en, der dytter, sådan han vågner. Og så kører han ind på cykelstien og lader som ingenting og sover videre, den handicappede mongol, mand. Vi har lige breaking news. Circle K er længere væk, end vi troede. Vi er blevet scammet. Det var vist en Q8. Nej, der ligger en Circle K deroppe. Nej, der ligger en Circle K deroppe. Nej, der ligger en Circle K deroppe. Okay, hvad så blokken? Nu er vi inde i en Q8, og vi har lige købt 2 pølsehorn, og ja, nu venter vi på dem. Og vi har røvet dem. Mhm. Det har vi. De blev rigtig bange. For alle deres penge og Prime. Ja. Vi fik alt deres Prime. Ja, og nu sidder vi sådan et mega hyggeligt sted her.
sådan en halv bord. Goofy. Hej hej. Det her det er unboxing fra Q8 Pølsehorn. Halleluja, halleluja, halleluja. Vi deler den. Nej, den er helt varm og blød. Hvorfor er den så blød? Det var varmt, det var mega varmt. Okay, Kast med den. 1. Den er god, tror jeg. 2. Den er varm, og det er jo altid godt. De skal lige køle af, så vi vender tilbage, når de er kølet af. Hjemmekøling. Så det der sker lige nu, ja, det der sker, det er, at vi deler mig og Sofus. ja, og nu er de kølet lidt Men af. jeg skal lige vende telefonen. Så kører vi. Nu er de kølet lidt af. Nu er de kølet af. Så rater vi dem lige om lidt. Det var dit tics. Jeg ved det. Han har mine briller på. Spurgt. De smager mega godt. Jeg har ikke noget. Jeg røver bare Q8. 10 ud af 10. Jeg kan ikke smage lige nu. 7 ud af 10. Jeg tror altså, at vi bliver kendte en dag ved at lave YouTube. Ja, Jack-style. Reagerer lige. Hvis I vil subscribe, så får I penge. Politiet har shoppet til min kanal. Hvis du ikke subscriber, hvad så er det så, der sker? Så kommer der en stor fed og kop i toilet i nat og ødelægger det, sådan at man ikke kan skylle ud, og så kommer man til at lægge en kæmpe dej, og så kan du bare ikke skylle ud, og så ligger man bare der og lugter hele dagen. Det er det, der sker. Og det her, det kommer altid til at ske hjemme hos din ven. Jeg er også noget overvejet. Og så kommer du til Silkeborg, og så gider dine forældre ikke hente dig. Ja, og så er du fanget og følger nogen, der kan du kigge ud. Jeg har fået Hvor pølsehorn. alle har brug for meget spise og meget. Og vi laver dokumentarer på pølsehorn. Her, hvis vi oplever, hvad der er sket for os, det er, at vi ikke subscribede. Stop. Hvad så, vloggen? Vi skal være hjemløse. Nej. Vi skal skrælle en skraldespand. Ja, Vi har fundet weed. vi har lige dirket koden op, fordi Ja. vi er ordentligt vi er, Sherlock Holmes, så vi knækker lige koden. Ja. Og se her. Og der er weed. Nej, det er fucking... Skrald. Fuck, der lugter dernede. Det er her, blade. Det er... Det er hash. Nej, Det er syv. nej. Det her, det er... Det fik... Kan I lukke røven? For helvede. Det her, det er... Det snakker jo ikke til dig. Okay. Jeg er stille. Det her, det er altså, det er bare nogen, der har fejret, og så er det her skidtet for det, de har fejret op herude. Så her har vi en skraldepose. Jonas, kan du ikke Der holde ligner dem der en her? trøje i. Eller nej, det er Jonas, kan du noget. ikke holde dem her? Jamen, jeg gider altså Nej. ikke skralde alligevel. Fuck det lort her, jeg gider ikke det her. Nej. Hvad så, Nu er vloggen? vi tilbage på Q8 for at købe Subway. Og nu venter vi stadigvæk på mor og far. Ja. De er stadigvæk ikke kommet efter en halv time. Nej. Det er hun, kun stum. Ja. Ej, det er... Men skal du have den her? Jeg vil gerne have de 2 pakker, du ikke åbner. Og så skal Jeg du åbner have 2 pakker, du får en. Ja, okay, vi købte en pakke tyggegummi mere. Men jeg kom til at tygge de andre Vi er 2. ved Q8. Fordi jeg blev lidt sulten. Ja, nej, ikke. Jeg ved ikke, hvor... Nej, det er ikke der, hvor man arbejder. Jeg ved ikke, om det Kæft, vi er egentlig gode til at fake. er det her. Hva? Vi er mega gode til at fake. Vi faker vores content så godt. Hvad siger du? Ja. Til Q8. Den er på. Vi er stadigvæk stranden i Silkeborg. Hvorfor har du ikke stoppet endnu? For den skal lige være lidt længere. Jo. Ellers får vi ikke nogen subs. Gribers. Hej, det er din søn Melte. Jamen, vi er ved bilen. Nu kører vi hen og hen. Nu skal I lige have 2 minutters tålmodighed, ikke? Vi er ved Q8. Er det ikke den ved motorvejen? Det er ikke den ved motorvejen. Hvor er det egentlig, man arbejder henne? Ved landevejen. Ja, det er nok den. Jamen, det ved jeg ikke. Der er jo ikke en ved motorvejen. Jamen, vi har lige snakket med ham der, ikke også? Han siger, at han arbejder her. Eller at der er, altså, eller der er i hvert fald en, der arbejder her, der hedder han. Vi prøver lige at køre derhen af. Det er vores fætter, Bolli. Men det er den der store vej. Ud til sådan en stor vej. Altså, vil du have, jeg sender billeder? Ja,
Ikke endnu. Jeg tror, det er der. Okay, men vi sidder indenfor på en stol. Ja, det er, vi ses. Vi ses, hej. Any news? Så jeg skal lige sende nogle billeder. Au! Nej, så trykker han sådan på skærmen. nej. Der var bare sådan en advarsel op sådan noget med... lige meget. Au. Okay, jamen vi sidder nede på din arbejdsplads nu. Hvem er det? Det er Malte. Nå, hvad fanden laver I der? Jamen det var fordi mor og far de har smidt os af i Silkeborg, og så kedede vi os, og så var vi gået hernede. Fordi at... Ja, Er I lov på Gældebanen eller hvad? ja, nemlig. Nå, Og så gad de ikke hente os. Ja, men måske er vi her, når du kommer, hvis de er rigtig langsomme. Men det tror jeg ikke, de er. ja, men det finder vi ud af. Ja. Du skal nok ikke... Det er også Ja. Farvel. Elsker dig. Hej. Elsker dig. Det var... Okay, det er hans arbejdsplads. Ja. Sluk nu den der. Jamen, vi skal jo sige farvel til viewersne. Vi opdater, om vi kommer hjem i dag. En par tyggegummi. Vi blev hentet. Ved I lige, hvor meget?